Velkommen til vores isredningsinstruktionsvideo, vi bare kalder isredning. Som almindelig bådredning, så er vores outfit, det er selvfølgelig vores dragt, vi har på. I bilen, når vi snakker isredning, og vi nærmer os, så vil der i døren være monteret vores issko, som bare lige monteres ud over støvlen. Ved siden af den, der sidder issylene, klar til at montere. Og måden man monterer dem på, det er, at man trækker dem bare ind over, så de kommer op og sidder over den her elastik. Så sidder handskerne der. Og når I har issylen, så lader I den sidde op, så kører I handsken på lige efter, så den sidder der. Så er I klar, når I er ude til at tage dem op. Det vil sige, vi tager dem simpelthen op og bruger dem. Når vi skal bruge dem, så hænger de fast. Fordi det duer ikke, de hænger om halsen, der får vi dem simpelthen hovedet. Det her, det er en model, vi lige er ved at afprøve, at man ikke kan stikke sig på dem, medmindre at de er i brug. Samtidig her, så er der en kraftigere hue, fordi den vi har i ærmet her, den er kun et par millimeter, og den her, den er det stykke tykkere. Så de her ting, de sidder klar i bilen, så ham der sidder ved siden af i bilen, monterer alt det her undervejs derud, så når vi står ud af bilen, så har vi issylene, vi har iskoene på, og vi har huen klar, så vi ikke skal gøre andet end tage vores udstyr på bilen. Ved ankomst til stedet, så har jeg selvfølgelig sylene klar. Jeg har handsker på, huen er der, iskoene sidder som de skal. Så går jeg om til bilen. Trækker isbordet ud, tager det op på skulderen og begiver mig direkte ned til stedet. Ved ankomst til stedet, så tæt selvfølgelig vi overhovedet kan komme, så er chaufførens opgave, det er at tage de her 2 tasker med ned. Hans opgave er at tage dem med og lønne til stedet. Her er der 100 meter line i hver. Ned i, der ligger der også ekstra isyl, hvis det skal bruges. Hans opgave er at stå inde og trække ind, når han får videre af redderen, at de er klar. Ja. Kommer, vi er klar. Jeg kommer ned og hjælper dig. Bordet tager jeg ned til dig. Op igennem med de røde, orange, sådan. Fint. Tak.